Hvad så, drenge og piger, og velkommen til den her video her inden for Skywars. Og i dag der sidder vi som en helt ny testerpack på. Det er simpelthen mismatch. Det er simpelthen en total crazy pack, og det er på en måde challenge, kan man godt sige. Så i dag der vil jeg simpelthen tage sådan en challenge. Og den her, det er fået inspiration fra Grape Applesauce. Fordi han lavede sådan en video der fra 1-3 måneder siden, hvor han har den her pika på, og jeg tænker bare, skal vi bare gå i gang med den? Så ses vi i endgame. Sådan der, så vi er simpelthen inde i første game, og allerede nu kan man så se, at det ser allerede lidt anderledes ud, fordi den her, det plejer at være en bog, men det her er allerede en bue. Og så prøv at se en creeper, den er totalt retarderet. Det er crazy, det der. Så det er XP bottles. Det er så dumt, det her. Jeg prøvede lige at spille med den tidligere, for at se, om det faktisk virkede, sådan 100%. Det er jo totalt crazy, det må jo have taget lang tid at lave det her, fordi man er jo til at fuck op i tingene eller sådan noget. Prøv at se. Det er så dumt, det der. Prøv at tænke, det er faktisk en pack, sådan generelt. Ej, jeg tror ikke, jeg håber ikke, folk de bruger den her sådan. Fuck mig. Så er vi i et nyt game. Og vi skal altså mindst vinde en på det her, altså Tilda er fuldstændig. Ej, vi vinder lige en. Lige meget, vi vinder lige. Vi flækker dem lige. Det kan vi sagtens. Så tager vi en fishing rod, og det er æg og diamond sword. Det er altid godt at have diamond sword. Og så vi sætter lige så charge creeper ud der. Boom. Stoned, det kan vi ikke bruge til noget. Speed, orange plate, diamond helmet. Og der er ikke mere der vi kan bruge. Der var den. Sådan her. Det er dumt, det der er seriøst. Jeg tror næsten jeg skal prøve at lave sådan en video her sammen med nogle friends. Og så skal lige prøve packen på, så kan vi prøve at se hvor godt det går for dem. Fuck, er det lige du prøver på, mand? Jeg kaster økse efter ham. Godt ramt egentlig. Hvad fanden laver han den dum? Du skal ikke gå med mine kisterne. Kom her. Jeg flækker dig. Ej, fad, det er jo den nemt kill det her. Jeg har baby. Fuck mig. Okay boys, nu er vi i et nyt game igen. Jeg flækker lige noget sagt water her. Og den der. Charge creep ud igen. Jeg tænker vi tager et nyt kit på et eller andet tidspunkt, for det her. Det går sgu særlig godt, det er flotte kit, seriøst. Den der ting, creeper den hjælper aldrig sådan rigtig en. Den er faktisk bare for værd, synes jeg. Jeg tror kun den sådan rigtig har hjulpet mig sådan en hel gang. Så, det er ikke helt heldigt. Det er lidt lort. Der. Wow, og så min fishing rod, som bue, og så butter blocks der, og så skal de være der. Fantastisk. Og så der så prøvede den pack her, ikke? Så fordi jeg havde de der bottle of enchant, så kom jeg til at slå mig det i stedet for mit damersvær, så jeg faktisk sige, at jeg bare slog med XP bottles. Hvad fanden laver den? Nå, det kan jeg ikke, det er ikke. For satan, det er dumt, det her. Og så der en, jeg kan ikke gøre noget, jeg skal ligesom, jeg har flere blocks over på min ø. Det må jeg næsten have. Det har jeg ikke. Hvad? Pju. Seriøst. Når der er sådan en kit, ja, det har jeg godt, så. Vi flækker altså lige ham der derovre, så den ikke helt allerede er død, som jeg lidt tror om. Eller sådan livet, eller sådan, fordi han tiltede over, faldt ned der. Men jeg er sgu ikke helt sikker. Jo, han døde. What? Hvad? Shit, man sagde bagi. Der er noget svært licks. Hvordan fil kunne han dø i det der? Jeg kan så fucking økse efter ham. Og så try hard mode. Jeez. Det er jo dumt det der. Nej. Okay, økser igen. De skal være der. Den skal væk. Down til split. Nej, den længste har jeg allerede. Bum bum, sådan der. Jeg er klar, jeg får kill. Se, hvis jeg får et pille, det der jeg gør. Slap af, creeper. Nej, fuck! Jeg er lige på vej ind på Skyhorse igen, der jeg kan til at leave. Det er sådan pretty freaking terrible. Ja, det går ikke helt godt, der er hvertfald. Den der, vi tager bare den der, så kan jeg lige blok.
Jeg kan godt lide det kit, der fire for blocks med. Prøv at se, det plejer man at tænke det der, men det er en pil. Det er lidt dumt, og jeg skal også snakke, at min pil, det er... Pil, det er single. Det skulle jeg meget gerne mene. Så det skal også lige noget, man skal vente til. Og så... Det det er jeg så stød på mange gange, fordi det, jeg tror, det er en... Jeg tror, det er en... jeg er til med det, faktisk bare en freaking vand. Prøv at se, det var dem her, jeg mente. Det er dem, jeg snakker om i sidste clip. Så kan man til at slå med dem her, fordi de ligner jo diamantsvær. Svær. Men det er det ikke, det er fucking XP bottles. Så jeg kan fucking kaste dem med svær. Det er så dumt der, jeg synes crazy lavt der. Men jeg synes, det er fucking fedt. What up? Nej. Fuck mig. Nå, fuck mig. Okay, boys and girls, nu vinder vi altså lige det pisse her. Nu kører vi tryhard mode. Helt vildt. Okay, det der, og så... Skal vi prøve at se, om vi kan trap folk på det. Prøv at se, det er det, jeg mente. Pil. Ej, jeg fucking buer også, prøv at se. Det ved fedt, det gør. Prøv at se, jeg tror, jeg fucking gulder, så bliver den... Ej, det er crazy lavt der. Dammersvær. Nå, jeg drenger bare, den der pack, den vil være nede i beskrivelsen, så jeg kan downloade den. Så I også skal prøve det her. Så må jeg gerne lige fortælle mig, om det går godt for jer, eller om det går pisskrald. Fordi som selv mig, så er jeg tror, det er min 10. match eller sådan noget. Det er ikke alle sammen, der kommer med. Fordi nogle gange, de er bare for pinlige at tage med. Så det er ikke lige alle sammen, der kommer med. Men det er sådan... det er heller ikke de gode, der kommer med. Guldæbler, prøv at se, what the fuck? Det er dumt det her. Prøv at se, det er guldæbler. Det er fucking guldæbler. Det er fucking guldæbler. Det er så dumt. Over på 29V. Hvorfor skal være det? Helmet. Fantastisk. Og den der. Sidst, jalla baby. Nemt. Og det der, det er velfortjent, synes jeg. Jeg kan ikke mere. Jeg gider ikke dø. Jeg gider ikke dø, jeg fucking gider ikke dø. Fuck! Så er vi i et fucking nyt game, man. Yes, baby. Way! Fuck, hvor det fedt der. Ej, jeg snart fat i en ny stol. Den alarmer. Way too much. Okay, stick. Der, det er bare normalt. Leggings. Jo, vi skal lige have den der lave bugger at mig. Så der, hvordan kan det være, at jeg ikke kan vinde, når jeg har endelig optør, man. Sådan, og så power 3, yes baby. Let's go, jeg skal lige have nogle æg mere, sådan iron helm, det mangler vist at tage på. Kan jeg ikke lige begynde at bygge over? Yes, jeg ramte ham! Pjew! Du. Jeg kastede med økser på ham. Okay, dreng og piger, jeg har lige skiftet testerpack til en helt normal testerpack, fordi... Jeg har tiltet pretty much over den anden der, så jeg, nu prøver jeg altså lige at vende uden en, hvis jeg ikke vinder, det gør, så... Så tegler jeg en lille bitte smule. Fuck, er der en vissøst? Bring it on, bitch. Sådan, og så skal vi lige det der, så lige dem der... Den der på var lige for sikkert skyld, der kommer sådan fækket igen, der prøver at dræbe os. Så man kan ikke dræbe os. We are the legends. Yes, we are. Sorry, yes, that... Hvad fuck lavede han lige? Var der ikke en fløj? Var der ikke en, der fløj? Yalla, baby. Så er der en der easy kill igen der. Okay, det havde jeg allerede. Perfekt. Let's go. Oh, ja, yeah, yep. Fantastisk, vi gik herover. Sådan. Jeg magte det til det der Wild Reno med. Ej, jeg tror jeg ikke hop. Jeg skulle lige så hoppe her, men... At der faktisk nogen, der kommer ind. Hvad? Er jeg bare døde, eller hvad? Lul. Så det var på den side her, de døde bare. De er bare væk. De er bare væk. Fuck, hvad er det dumt der. Der skulle ikke så mange tilbage, men... Jeg siger, hvis jeg får kill, så laver jeg en giveaway med Overlord.
på Miner eller Raid Life. Godt, så fik jeg ikke noget kill. Perfekt. Halløj. I slår sig bare. Jeg kommer bare ikke og cleaner bare. Yes. Han freaking død. Hvor er det vigtigt det der. Jeg kan også bare lige derhen. Så fuck den der, det kan vi ikke bruge. Der. Power 3 buge også. Alt det der skal vi ikke bruge. Fuck det mand. Så drenge, prøv at se. Første game jeg tager en anden sidste pack på, så vinder jeg of course. Fordi jeg er bare så god. Han er der. Det er faktisk det bold pick det her. Nej. Det kan jeg klare det her. Hvorfor kan jeg... sådan noget der. Nej, ikke det map her. Jeg vil synes gerne have VIP herinde. Jeg kan råbe lige nu. Det er nogle gange spørger, hvorfor råber du så ikke? Ja, yeah, vel nok fordi jeg... tænker det derfor. Fuld line, fuld gear. Let's go, nu flækker vi alt. Det her det er the perfect start. Er det her bare en ø, eller hvad? What the fuck? Han tænkte bare lige... I'm out of here, ikke også? Så tog han bare lige jump hacks på. Jump. Long jump på. Eller fly hack så. Der, og så op her. Ej, godt placeret. Ej, for satan. Pardon, let's go. What's up? Altså bag, jeg falder ned lige om lidt. Jeg falder sgu ned. Jeg kunne lige forestille mig, at han lige ramte mig der. Fuck, jeg er tillid. Okay, han har bare taget alle blocks. Jeg kan lige endda smadre ham her, seriøst. Det gider ikke det der. Hvorfor? Yes! Oh. I'm a legend. Easy, sees, I'm out. Hey, yalla, habibi. What's up? Han er bare, nope. Jeg tror så ærligt, at jeg skulle tage at dø der igen. Jeg tror sådan ikke, jeg kan dø. Hvad? Nej. Jeg tror bare, en fucking... Ja, fuck det, gider jeg ikke. Nej, kom her. Kom her. Så slap bare roligt af dig, ikke? Hop. Der er to pladser bag ud over mig. Prøv at se, prøv at tænke på, hvis jeg er død der. Okay, der er en sidste, der er en der. Han er sådan om og sådan pausey. Vi vinder! Vi fucking vandt! Let's go boys. Shit man. Let's go. Easy. Andet forsøg, tror jeg det var. Så tak fordi I smidte den her episode her. Kan vi ramme 5 likes, så vil det være mega fedt. Så kan du huske lige at smide like, husk lige at subscribe, og så håber jeg vi ses i min næste video. Hej hej. Okay drenge, jeg mistede lige mit klip, hvor jeg vandt inden fra en fucking Skywars. Så jeg tager lige autoen om, for jeg magter lige til at tage et nyt flaske til at spise, og det er rimelig tilt. Så jeg bare sige tusind tak fordi I smidte den her video her. Kan I ramme 5 likes, så vil det være fucking global. Så kan det godt være, at jeg lige snart får lavet en video igen. Tihihihi. I hvert fald ses til næste video. Hej hej. Bye.